Jamen, rigtig hjertelig velkommen til dette års Oscar Akademis indstilling til... til årets 500-års jubilæum for Oscar. Wow. Den første film, der er nomineret og skal dyste om all-time Oscar-prisen er... Mean Girls! God film. Og den anden film, der skal dyste om prisen er... Løvernes Konge. Wow. Ja. Den tredje film, der skal dyste om prisen er... Star Wars! Wow. Og den fjerde nominerede film er... Summer Loving Happened So Fast. Det er gris. Ja, det er. Ja, det er gris. Og den femte nominerede film er... Pirates of the Caribbean! Og den sjette og sidste nominerede film i kategorien er... Avatar! Wow. Ja. Det er et stærkt hold, vi har i år. Super stærkt hold. Så glæd jer! Det gør vi i hvert fald. Ja. Hej, Tom Hanks. Tak for, at du tager dig tid til at tale med os. Hvad forventer du af aftenens påklædning? Jeg er glad for, at du spørger. Jeg forventer udklædning. Jeg forventer engagement. Og jeg forventer en storslået aften.